Hej, det er DK Favorit igen her. Jeg så vil vise jer lidt af min favorit, når jeg havde været i T. Hansen, og så har jeg også lige været hjemme og fix. Så jeg har godt vise jer det. På så har nogle par large og nogle medium hæksyl fra T. Hansen. Så har jeg købt en lille pakke hæksyl fra hjemme og fix. Og så lidt flere hæksyl fra T. Hansen. Og se her. Den får hjemme og fix, de mindre end for T. Hansen. Så har jeg 2 horn. Og nogle flere hernede. Så har jeg sådan en kasse, hvor jeg har lidt blandet hæksyl. Og så har jeg spørgsmål og sådan en lille her. Ser sådan her ud. Så har jeg bambusflagre, store små. Forskellige jordsil. Og T. Hansen og 4X og lidt fra Etter fra sidste år. Så en stor jumping der. Sådan her ude i pakken. Så en hel masse små jumping jacks. Og så har jeg 6 pakker af de her ildringe. 10 her. Så har jeg lidt raketter, jeg har faldsamsraketter. Så får jeg en blandt sådan rum her med ikke så mange. Så er sådan 4 tommer guldraket. Så har jeg 3 fuldskudshormolys og 2 overskud. Og så har jeg 5 med 15 skud. Så har jeg sådan 2 bomber, 2 dronninger. 49,6,3. Så har jeg købt nogle store grønne balls fra T. Hansen. Så købte jeg sådan rør her hjemme og fix. Grønne balls har jeg nogle fra 4X. Lidt lys fra T. Hansen og flere lys. Og så nogle røgskyer her. Så har jeg sådan knaldgød her. Dem har jeg 6 af på 1 cm. Så har jeg så sådan en her, som jeg ikke har åbnet helt for. Så har jeg en hel masse container. Jeg har 5 af dem her happiness container. Så har jeg sådan en 3 tommer fontæne her. Og sådan en silver grading fontæne fra T. Hansen også. Så sådan en soundfri fra 4X. Så har jeg så ikke købt så et fontæne sortiment her. Så sådan her ud med det matræk. Og så sådan en fontæne her. En mini-effekt-fontæne og 7 flagbrød fra skotfløde. Og så sådan en mini-effekt eller en effekt-fontæne. Og så coupon-fontæner. Og så har jeg 5 Thundershots eller Thunder King fra hjemme fix. Og så har jeg sådan nogle Port Louis romerlys, 1 skydes romerlys fra T. Hansen. Og så har jeg 2 fra LTO Firewalls, også fra T. Hansen. 2 bomber, 1 skuds bomber, og så har jeg batterier, der har sådan 15 skuds romerlys. Så har jeg Emir batteri, 36 skud. Så har jeg sådan palet batteri, 10 skud. Så har jeg sådan batteri her, 120 skud. Og så 4X, så har jeg sådan en Hasuin batteri med 16 skud, også fra 4X. Så har jeg Phoenix batteri fra T. Hansen, og har jeg Dallas batteri, 2 Midland, og så har jeg en Seal og en New Orleans. Og det er så mit favorit 2011-2012.